Hej, jeg er på vej til Himmelbjerget og Danmarks Tag for at hjælpe Bob og Lasse med at blive klar til Trailcoppen på søndag. Der skal sættes minestrimmel op, og der skal bygges lidt på nogle af stagene, og det bliver faktisk rigtig spændende. Og hvis du vil se, hvordan det bliver, og måske lige få et lille sneak peek på nogle af de hemmelige linjer derude, jamen så kig lige med her. Efterhånden længe siden, at vi har langet op sidst, og det er der forskellige årsager til. Der er noget corona, og så er der nogle huskøb og nyt job og nogle forskellige ting. Så når man kører med frivilligt projekt som MTB TV er, så bliver man nogle gange nødt til at prioritere lidt anderledes selv, om man virkelig stadigvæk brænder for at lave noget godt materiale og forhåbentlig glæde alle jer, der sidder og kigger med derude. Men det skal ikke være nogen ringe undskyldning for ikke at få hænderne op af lommen, så nu tænker jeg, at vi kommer lidt i gang igen. Jeg har faktisk været ude og filme nogle andre ting, så må ikke komme til at se lidt mere til os i fremtiden. Og heldigvis så kan I jo altid slukke, hvis det bliver helt ulideligt at se os for meget. Vi har i øvrigt også haft gang i den her konkurrence med 5.000 subscribers, hvor man kunne vinde en guided tur med en af os værter. På en tur rundt i Silkeborg-området, og vi har faktisk fundet en vinder, men vi har været sådan lidt standby på det, fordi vi skulle kunne passe det hele ind og lige kunne se vores egen kalender og corona og så videre og så videre. Masser af undskyldninger igen, men den bliver annonceret i morgen inde på Facebook, og faktisk så er vi i mellemtiden nået til 6.000, så det kan være, at vi snart laver en konkurrence herinde igen. Men tilbage til Trailcoppen, som er udgangspunktet for den her video. Jeg er som sagt på vej ud til Bob og Lasse, og prøv lige at se med her, så kan I se lidt om, hvordan man sætter sådan en op, og måske lige få et lille kig på en af linjerne derude. Imens så går jeg om på den anden side, så tager jeg den ud fra. Okay. Har Bob snakket, eller hvad? Hvad? Har Bob fortalt lidt? Nej. Så er det omsider blevet tid til, at vi kan skyde Trailcoppen 2020 i gang. Og første afdeling, det bliver her på søndag, den 2. august ved Himmelbjerget. Vi har arbejdet hele dagen for at gøre 9 fede stages klar til jer. Vi har selvfølgelig de rigtig gode klassikere ude, som vi alle kender. Så har vi enkelte, som vi kun får lov at køre på løbsdagen. Alle sammen kan I få lov at træne herude fra på lørdag. Undervejs på de her stages, så har vi selvfølgelig krydret også nogle af de gamle lidt til jer med noget minestrimmel, så der måske kommer lidt andre sving og noget på. Så det kan I virkelig se frem til. Vi skal huske, at der er nogle af de her nedkørsler, som kun er tilladt at køre på til løbsweekenden. Derfor er det vigtigt, at alle deltagere respekterer det og ikke kører på dem efterfølgende. Så er det ikke sikkert, at vi får lov, eller det er med garanti ikke sikkert, at vi får lov at holde Trailcup her ved Himmelbjerget igen. Hvor skal jeg tage den fra? Vi er sammen med Trailcoppen. Trailcop-sæsonen 2020 bliver skudt i gang med en tæt pakke kalender. Det vil sige, at vi her den 2. august har vi Himmelbjerget. Allerede næste weekend, den 9. ses vi i Vejle.
der har vi klargjort 9 stages, hvor alle spor stort set er helt friskbygget bare til den her weekend. Der er rigtig meget loam, og der er rigtig mange fede nedkørsler, som er meget stejle, og I kan virkelig se frem til en helt unik underlag dernede. Resten af løbsæsonen, altså de sidste 3 løb, der er der lidt mere tid imellem løbsweekenderne. Vi har i Silkeborg, så har vi i Slettestrand med den legendariske efterfest, og så har vi som afslutning noget helt nyt Svendborg nede ved Skovhuggeren, hvor vi også har bygget en del nye spor til jer, som I også kan se frem til. Så vi ser frem til en fremragende 2020-sæson, hvor vi heldigvis får afviklet de 5 løb, som vi har planlagt. Lidt forskudt, men det går nok alt sammen, og vi ser rigtig meget frem til at se jer. Hej. Sådan der. Så kom vi igennem dagen, og det var en lang dag. Kørte herud og mødtes med gutterne ude klokken 10, og nu er den 18.41 her i bilen. Så vi har også noget at lave alle de der 9 stages, og jeg kan godt afsløre, at de er mega fede. Jeg var så heldig, at Jonas Lindberg også kom ud, så jeg fik lige et par fifs af ham til nogle af stagene, så jeg vil ikke påstå, at jeg vinder noget som helst på søndag, men det giver lidt selvtillid, at man lige har set ham kørende. Og jeg kunne godt forestille mig, at han gik hen og vandt. Hold fast, han er skarpt. Husk nu, at hvis du vil se mere af det her, så har jeg lagt sådan en liste til jer heroppe med trackups, og på logoet lige nedenunder, der kan du følge os. Og så kan du se alt, hvad vi går og roder med, og så ses vi også herinde på YouTube. Hej.